Hej, og ved... Ej, det tager vi ikke til. Magnus. Jamen, jeg er klar til at lytte efter. I dag, der skal vi spille Uno. No Mercy. Som vi skal have placeret på vores tier list. Ja. Den har jeg glemt. Ej, Alberte. Men derfor så har vi lavet den her mega seje digitale tier list. Der er nogle ret vilde kort her. Der er for eksempel en plus 6'er. Et kort, hvor man kan få lov til at smide alle sine kort i den valgte farve. Nok det vildeste kort. En plus 10'er. Okay. Ja. Man kender jo den klassiske regel med, at man ikke må stack en plus 4 oven på en plus 2'er. Mm. Det må man gerne i det her spil. Så længe kortet er højere. Yes. Okay, vildt. Og så er der den ekstrem vilde regel, at hvis man får 25 kort eller mere på hånden, så er man automatisk ud af spillet. Det glæder vi os til. Lad os bare komme i gang med det. Det handler om at smide mere end 5 kort ad gangen, når man spiller. Ja, og være lidt taktisk med, hvornår man smider en plus, et pluskort. Ja. Og hvor mange man smider ad gangen. Ja. Hvis man ikke kan noget, så trækker man op fra bunken, indtil man kan. Så tænker jeg skifter bare lige retning 2 gange. 2 gange? Ja. Okay. Så lægger jeg en plus 4 skift retning. Skifter retning og giver 4 kort den anden vej. Yes. Må jeg så lægge ned, eller så Martin? Nej, det må du ikke. Og så lægger jeg en plus 4 skift retning. jeg skal lige tælle mine kort snart, tror jeg. Det kan være sådan noget med, at I rotter jer sammen. Det siger blå igen. Det betyder så, at nu skal du trække op, indtil du finder en blå. Ja. Og så skal du beholde alle kortene. Det var det kort. Jamen, jeg ved bare, det stikker af på et tidspunkt. Så ligger den her, de her to. Og så sender du dem vel hen til mig, eller hvad? Vi vil skifte retning 2 gange. Ja. Og så er det 8 kort. Så er det 8 kort op. Nå, smuks. Nej. Jeg kan da godt sådan der. Det er jo en plus 4. Hvad er det så? Så er det 12. Til dig. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Og det kan jeg godt. For katten. Men så nu tror jeg til gengæld, det er sådan farligt at spille noget plus over til Martin. Nu så tror jeg, han sidder med et eller andet vildt. Jeg har altså ikke en gul. Jeg siger rød. Nå, for pokker. For nej! Nå, så kan jeg ikke se her. Man kan heller ikke holde styr på sine kort, når man får så mange. Nej, det er vildt uoverskueligt lige nu. Ja. Jeg tør ikke noget. Hvor mange kort har du efterhånden? Det ved jeg ikke. Nu skal jeg lige have talt. Skal jeg også skifte farve? Ja, det er skifte farve på det. Nå, så skifter jeg til gul. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 20, 21, 22. Ja, og der, lige nu der er der 4 kort til dig, hvis du ikke har noget, der kan gå højere. Det har du garanteret. Det var 6 oveni. Så det er hvad? 12 kort. 12. Nå, det kan jeg ikke. Jeg sad lige og tænkte, jeg skal bare tage de 10. Jeg skal bare tage de 10. Jeg skifter til gul. Jamen. Altså, jeg er imponeret over, at jeg ikke har siddet med mere end 4 kort. Ja. Det var så... Det var så til dig selv. Åh, nederen. Det har jeg lige glemt. Men jeg skal jo bare kunne lægge noget ned, ikke? Jo. Det behøver ikke være en blå. Nej, du skal bare kunne lægge noget ned. Nej, det skal jeg bare en blå. Hvor mange var det? Det er en 4 og 2 6'er. Det er 10, det er 16, plus 10, det er 26. Så du har tabt. Nå. Jo. Tænk, det er et perfekt spil for familier, der virkelig bare er dårlige taber alle sammen. Og... Det var så til mig, eller hvad? Ja. Nå. Det er 12. 16. Så har vi ligesom lagt fra land. Så er vi i gang. Der sidder jeg alvejen med 23 kort. Der skal hun have chancen. Nu smider bare alle sine kort. Hun har trukket en af blå, ja. Og så har hun det. Ja. How that works. Hvad er det, du lige har lavet? Hvorfor ligger du den ned? Det ved jeg ikke.
Skal vi lige prøve igen? Ja, sådan, er det fordi, der er to runde, eller det giver simpelthen ikke mening i mit hoved? Man begynder helt at svede det her spil, altså det er... Hypotetisk spørgsmål. Ja. Hvis man sidder med et nulkort, hvad er det, det kan? Så kører kortene på tur i okay. den retningsspillet går. Og en syver? Der bytter du med en valgfri. Ah, det er sådan der. Det var meget hypotetisk. Så prøver vi, så gør vi sådan der. Så er det to gange. Så to gange. Ja. Så skal du have dem der, og så skal jeg have dem der. Så i princippet kører du bare den. Ja. Så tror jeg da bare, vi gør sådan der. Så vil jeg gerne have min kort tilbage. Men nu har vi bare set hinandens kort. Hold da op. Så lige være på tur. Ja. Skal vi et kort på, Anders? Jeg sidder med et kort, jeg kan spille nu. Ja. Men jeg ved, du har det samme slags kort. Ja. Så det tror jeg ikke, jeg gør. Så lægger jeg den der i stedet for. Og så siger jeg gul. Nej. Ja. Men vi kan selvfølgelig satse. Ja, så jeg tænkte det samme. Om det har jeg råd til. Det har jeg ikke. Nå. Jo, jeg har råd til det, men... Ja, vi prøver det. Okay. Ja, jeg er død. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12... Og det er perfekt, det er 24 kort. Jeg kan godt være med! Et kort fra. Ja! Det kunne have været værre, føler jeg. Jeg tænker, det ville være et godt kursusspil, det her. Det tror jeg også. Jeg tror virkelig, man kunne bringe nogle andres PCK. Specielt på sådan 3.-4-dagen-agtigt, ja. Hvor folk begynder at være sådan rigtig trætte og ja. Uoplagte. Ja, jeg sidder og finder, hvad jeg vil lægge. Mm-hmm. Nå. Altså, du har intet system i din kort, Magnus. Nej, men så skulle du se Albertes. Men jeg har lige trukket 12 kort op. Eneste pluskort, jeg sidder med, er plus 2. No. Tak for spil. Gul. Ikke også. Du må også godt låne nogle af dem der for mig, hvis det er. 19. 20. 21. 22. Langsomt, men sikkert død. 24. Sindssygt. Nå. Et Hail Mary. For så jeg kan uddulere dig. Jeg forstår ikke, hvordan du kan lægge den. Det er heller ikke den, der jeg vil lægge. Det er den her, jeg vil lægge. Den der lægger vi. Pisse. Hvad er det? 10? Det kan jeg heller ikke. Hvad sker der? Sådan der. Nå, så langt kan jeg godt være med lige til start. Okay. Skal jeg lige se, hvad vi kan. Det her er også et ret sjovt Uno-spil at være vidne til, altså bare se på. Nå. Det er du da. Er du, det ligger der ikke mere end... Der ligger mere end 20 der. Ja, det kan jeg ikke. Der er ikke nogen, der har vundet på, altså sådan ærligvis. Nej. Det kan man ikke. Det var meget sjovt, synes jeg. Det var vildt sjovt. Og det er også sjovt at kigge på. Ja. Også frustrerende. Mm-hmm. Ja. Og sådan lidt mere taktisk end almindelig Uno, på en eller anden måde. Ja. Yeah. Man skal virkelig tænke sig om. Ja. Jeg er lige ved at sige, at jeg synes, det her var federe end Flip. Okay. Ja. Altså, jeg synes, det her var absurd sjovt. Jeg synes i hvert fald, det er på nogenlunde samme niveau som Flip. Ja. Men jeg kan ikke finde ud af, om jeg synes, det er sjovere end Flip. Altså, man kan sige, det fylder mere. Ja, flip. Jeg tror også, det kommer an på, hvem man spiller det med. Mm. Ja, der er mange regler i det. Ja. Hvad skal man sige, for et Uno-spil. Mm. Ja, man skal holde tungen lige i munden, og det er måske ikke sådan et, man skal sådan... Man lige hiver frem i bussen. Nej. Fordi der er mange regler, man skal til at forklare. Mm. Så hvis ens venner ikke kender det, er det måske ikke så fedt. Men det er vildt sjovt at spille, når man kender det.
Jeg synes også, mange af reglerne... Det er lidt simpelt. Ja, altså, de er til at forstå, og det, man kan nemt bare tage reglerne hen ad vejen. Jeg tror også, jeg synes, det er sjovt med flip, at det er lidt mere frustrerende, når man sidder med sin kort og lige så bliver vendt. Ja. Altså, den frustration er sjovere, end at når man så trækker man bare lige 16 kort op. Ja. Og selvom det lyder sindssygt, så, altså, så er det jo ikke fordi, at sådan er spillet bare. Ja, ja. Ja. Så er det på altså S, jeg føler, men den er efter... S. Flip. Ja, det kan vi godt gøre. Det kan vi godt gøre. Ja, okay. Så har vi vores flotte digitale playlist. Playlist. Tierlist. Her, og så har vi vores Uno Flip kort lige her. Og så siger vi på S lige bagved Uno Flip. Yes. Yeah. Ja. Jeg glæder mig til, at vi finder det spil, der sådan kan compete mod Uno, som ikke er Uno. Ja. Ja, det gør jeg også. Fedt! Nå, tak fordi I så med i den her video. Hvis I kunne tænke jer at se os spille Uno Flip, som er det andet på S, så kan I klikke lige her. Og så er der ikke andet tilbage at sige, end at vi ses igen i den næste video.